Hej alle sammen. Lige nu der er det kun mig. Dagen han er lige op og hjælpe sin far. Hvad hedder det? Jeg skal fortælle, at vi har, hvad hedder det? Ja, vi har bygget os et hus, som I kan se. Vi har også filmet det, men der blev rigtig dårlig lydkvalitet. Så, hvad hedder det? Yes, vi har lavet et hus, og så har vi udforsket lidt over det hele, men det var faktisk lidt godt, at den anden video den blev slettet, fordi at der løb vi bare rundt og lavede nærmest ingenting. Så, hvad hedder det, vi har flyttet fra grotten og op i et hus, og huset det ligger lige ved siden af grotten. Men, okay, fuck it. Den er god, huset og grotten også. Og, jeg skal have mine penge af. Yes. Vi har fjernet alle vores ting. Så nu fjerner jeg bare lige resterne. Kan altid få en dør. Sådan der. Yes, måske burde vi også overveje at tage faklen, men det ved jeg ikke. Vi har været rundt, yes, og lavet huset. Så det var egentlig det, jeg ville lige fortælle. Så, men like og subscribe, og håber I kan lide vores hus. Skriv hvad I synes om huset, om I godt kan lide det, og hvad for nogle byggestil vi synes vi skal bygge på og sådan noget. Ja, så er der ikke så meget. Hej Daniel. Hej. Så. Ja. Nu vil det komme igen. Ja. Right. Men vi har lavet nogle ting, og lyden er fucket op. Ja, men det var faktisk slet godt, at vi slettede dem, fordi at der var rigtig lang tid, hvor vi bare lå rundt og lavede ingenting, og skulle have fundet ud af, hvad for en hus vi skulle bygge og sådan noget. Så jeg tror faktisk, det er... ja, det var okay. Håber det er okay. Så, vi... Det må jeg lige sige. Prøv... Nå ja. Skriv lige på... Ja, i kommentaren, hvad for nogle... hvad hedder det? Nogle spil, I synes, vi skal spille. Så skal vi nok se, om vi kan købe dem og spille dem. Medmindre de er gratis. Så... Ja. Vi søs dør. Nej, ikke nu. Jamen, jeg skal smutte her. Vi søs dør. Yes. Så hedder det. Det var sådan set ikke rigtig andet. Men, ja. Det er vores hus. Husk at give positiv respons, og vi vil meget gerne have hjælp til at gøre vores videoer bedre. Altså, hvis I skriver, hvad vi kan gøre bedre. Sådan noget, så... Hvad I synes, der ikke er så godt ved videoen, må I gerne skrive, men helst ingen hate. Så... Tak, og yes. Der var ikke så meget tilbage. Vent lidt. Der er sarten. Har vi ikke engang bygget. Hvad er det nu? Hvordan er det nu et skilt af? Nå ja. Er det ikke sådan der? Nej, det er sådan der. Sådan der skilt. Sådan der.